Det er 1. december, og hele byen er samlet på torvet til æbleskiver og juletræstemning. Men uheldet er ude, og der bliver pludselig brug for Ant Boy, som denne gang må forsøge at redde en ganske særlig person. Selveste julemanden. Bliv opslugt af julehistorier på en helt ny måde. Kolding-bibliotekerne tilbyder alle at få et drys jul via sms fra den 1. og frem til den 24. december.